god, look at this. Okay, lad os redde hende. Ba-ba-da-bao, ba-ba-bao. Det er godt. Godt lavet, broen. Ba-ba-ba-bao, ba-ba-bao. Sådan. Kom her. Ja, det er lidt problematisk, synes jeg. Kom herop. Lad mig gribe fat i din æggeskal. Så hjælp. Så gør det. Det er godt, jeg har det til at blokere dig, hva'? Du skal tage fat. Du kan ikke bare hænge og dingle selv. Nej, men jeg skal tage fat i. Landet. Det er nok. Okay. Du kan ikke bare... Så prøv en før, så lidt hive op. Hvad med selv at tage fat og prøve selv? Nej. Brun, du kan ikke komme op dernede. Jo. Kæmp for det. Kæmp. Det går også skræmmende godt, det her. Ah, hvad? Nemt det her, jo. Hvor er det, Brun? En idiot. Brun, du skulle vel have gjort det på den anden side. Jeg har en idé. Så må du lave den, som jeg sidder og laver, Lol. Hvad er din idé? Jeg kommer med den lige, så jeg får lov. Ja, yeah, smart. Ja. Kom med metalsange, kan jeg hæve fat i et eller andet. Det er jeg i gang med. Jeg synes så selv det går. Det er meget svært. Skal jeg hjælpe dig? Ja, det er det perfekt. Jeg skal kun have fat i en inden. Sådan der. Vi må ikke miste den. Jeg er rimelig sikker på, at vi skal Nej. Bruge den. Jeg holder fast. Jeg holder også fast nu. Okay. Okay. Ja, jeg har den. Jeg gør det. Okay, nu skal vi hælde op. Træk! Ej, op igen. Op igen, bare rundt. Træk mig op. Det var sagt, men... Så tog jeg heller ikke. Træk! Hold det da lort. Hold oh, det lige! Hold det! Hold det, ikke tiftet! Jeg har den fucking så rolig. Det er også mig, der carry det hele, kan jeg godt mærke. Det var også en dårlig ice. Oh, fuck yeah. Fuck yeah, hej. Ja, lov, nej. Bare rolig. Nej, slip mig, slip mig din. Hej, ja. Der, se. Kom her. Vi skal have den forhånden om. Ja, se, jeg skubber os ud. Okay. Så. Til venstre nu. Forbi den røde bøjle. Nej, bøj. Nej. Nej. Bøj. Sådan der. Nej, det... Hvor kæft, hun er lort. Giv mig den der. Nej. Giv mig den styrpind. Nej, nej, stop. Nej, nej, tilbage. Der. Og bliv. Ja, sådan. Vi skal følge de der bøjer der, Lort. Kan du ikke se det? Vi bevæger os ikke, hvis jeg ikke bevæger den, folk. Nej. Det kan jeg godt se. Men vi skal forbi bøjerne der. Vi skal sejle mellem de røde og de grønne bøjer. Okay, folkens. Vi skal hen efter motorbåden. Hvad? Ja. Vi skal tilbage! Kan vi? Ja, jeg prøver at kigge... Nej, hvad laver I? Folken! Holy fuck! Nu har vi ikke nogen båd! Prøv at se! Prøv at se! Det gør jeg så ikke den her gang. Hvad er du voldelig? Hulk smash! Ja. Min pind! Så er det min pind! Min pind! Min pind. Hvad er det? Fuck dig. Hvad siger du til mig?
Vi kan få pinden dernede, hvis vi bare lige gør det her ordentligt. Den her bane ikke snart færdig. Jo, vi skal bare lige finde ud af, hvordan vi kan... Lowell, slip mig for helvede. Det skal pinde ned. Lowell. Lowell. Oh shit, der var et hul. Hvorfor er der et hul der? Hej. Hej. Don't stop me now. Cause I'm having a good time. I'm having a good time. Don't stop me now. Jeg prøver at desperat at få pinden heroppe ned. Så var jeg lige her et ordentligt dask. Over. Ikke den vej, der er tænkt. Medic. Medic. Hvorfor kan jeg se den anden ende af pinden der hernede? Medic. Jeg har fået overbrugt. Fuck. Jeg hører brugt, medic, så kigger jeg over, hvor brugt stod før. Jeg kan bare se sådan en pind, der stikker op nede fra ingenting af sådan et, ond. Medic.